Jeg synes jo på mange måder, at vi har verdens bedste velfærdssamfund. Men det er også et velfærdssamfund, som er ved at sande til i lovgivning, i byråkrati, i dokumentation og papirarbejde, i stedet for det, som burde være grundstammen, nemlig mennesker, sund fornuft, empati, omsorg og relationer. Og en af grundene til, det sander til, det er, at det, der altid sker på Christiansborg, det er, at der opstår en fejl, og den kan være alvorlig nok. De er slet ikke for at forklare det. Så møder du eller en anden af dine kolleger en politiker herovre på Rød Gang og stiller politikere spørgsmål, hvad vil du gøre ved det? Og inden man så har noget at tænke sig om, så siger man, hvis man ikke er i regeringen, jeg kalder ministeren i samråd, og hvis man er minister, så siger man, det ændrer lovgivning. Og inden vi får set om, så har vi lagt en ny lovgivning over på en ny lovgivning. Og omfanget af det er så stort, at du kan ikke bære lovgivningen i dem, du kan ikke engang læse den, fordi den er blevet for lagt, den er blevet for indviklet, og den suger energien og arbejdsglæden ud af vores velfærdssamfund. Nogle af jer så mere pludselig end andre.